til dem. Han støttede dem på alle all female. Sjælland og hen over Fyn i retning mod Jylland. De trafikanter, der har været... Sjette gade i midten af Austin, hvor der er virkelig mange spillesteder bare med live musik. Steder som La Zona Rosa, Emos, måske ikke den fineste betegnelse for Austin, det her fik. Devil Town, så... I Austin, hvor han indspillede plader med andre outlaws, blandt andre Waylon Jennings, og de elsker ham stadigvæk i Austin. Der blev faktisk rejst. Nævner hun sange som Doodle som en favorit på grund af den lidt mere fremsproget musik, for på et eller andet tidspunkt skal P6 Beat City selvfølgelig også til Paris. Hvad angår Stromae, ja, så ligger han...